Held og lykke med algebra-quizzen. Ja, jeg har studeret hele natten. Dagen kommer ikke til at redde sig selv. Harley, jeg tog Calliope. Jeg aktiverer alarmen. Jeg har et alibi. Hvad vil du gøre? Det er ikke skræmmende. Børnene skal nok komme til bunds i det. Bare vent. Hey! Flippede du min vandflaske? Okay, der er en rimelig god forklaring, som er... Spøgelse! Jeg er ikke et spøgelse. Harley, hjælp! Kan du høre mig? Jeg er så bange. Aber kan også se spøgelser. Nej. Jeg kan reparere de beskadigede ledninger med elektrisk tape. Men tapen er større end Bumblebee. Jeg har en idé. Det rum er hjemsøgt. Vær sød, jeg vil aldrig gøre noget forkert igen. En nanometer ved siden af, og hun er i loppestørrelse for evigt. Det er på hendes højre skulder. Hvordan kan vi vide om det? Glem det. De onde ånder er væk! Stjæl du Poison Ivy Salvie? Jeg troede, du ville opføre dig ordentligt! Ha! Ikke skyggen af en chance!